Velkommen til Sørens Sunday Session. Jeg er rimelig op at køre i dag, fordi vi har besøg af Morten Hellborn, og i dag der skal vi tale om, hvordan vi mic'er et trommesæt op med i studiet. Velkommen til! Som sagt, velkommen til, og Morten Hellborn er på besøg i dag, og jeg hedder stadigvæk Søren Andersen, og det er Sunday Session, hvor vi skal nørde trommelyd og hvordan man mic'er et trommesæt op. Og så er vi ved at se, om vi kan få natholdet battlet ud af banen, så vi har fået vores egne kopper her. Så først og fremmest velkommen til dig, Morten. Tak. Og du får simpelthen en kop i dag, fordi du vil være med. Kæft for det. Jeg er glad. Og jeg håber, at Anders Breinholt, han ser med, fordi det her det er hård konkurrence til det skal han. Til jer, der følger med derude, så har jeg jo ligesom to fag, hvis man kan sige det sådan. Jeg spiller guitar, og så er jeg producer. Det vil sige, når jeg ikke er ude at spille, så fiser jeg rundt hernede i Med-studiet og mic'er ting op og laver musik. Og rigtig meget af musik, jeg laver, det er jo akustisk optagelser, eftersom at det er hard rock, eller folk, eller pop, country, whatever. Så jeg har brugt sindssygt lang tid på at finde ud af, hvordan vil jeg gerne have trommesæt til at lyde, hvordan mic'er man det op. Og det starter selvfølgelig med, at jeg har Morten Hellborn bag trommerne, fordi han lyder fedt, og han spiller fedt, og han ved, hvordan man stemmer et trommesæt. Men jeg tænker, Morten, skal vi ikke lave en hel dag, hvor vi gør det? Jo. Hvor vi nørder ned i bunden med, hvad du gør, for jeg synes, det er så interessant, det der. Altså, jeg kan huske, jeg var til et foredrag engang med Eddie Kramer, som jo har produceret, Led Zeppelin og Jimi Hendrix. Og vi sad jo alle sammen med det ene spørgsmål, som ingen turde stille, indtil der var en eller anden, der turde sige, "Can you please explain, how did you record Bonham?" Fordi Bonham er jo kendt for, det vil du også kunne skrive under på, Hell, at de trommer lyder altid bare helt legendarisk. Det lyder altid helt vildt, ikke? Og han svarede bare iskoldt, "Well, Bonham, he sounded good. I just put up the mics. He sounded good." Og det har jeg aldrig glemt, det der. Og det er det, man på jysk kalder for shit in, shit out, ikke? Altså, hvis ikke trommerne lyder godt, og bækkenerne ikke lyder fedt, og drummerne ikke kan spille, så er det pisselig meget med de her mikrofoner. Så vi starter med Hellborn, ikke? Som ikke har lavet andet hele sit liv end at spille på trommer, og gå op i, at det skal lyde fedt. Lad os bare starte med kickdrum, fordi det er jo ligesom, det er altså ligesom det der hele sådan bunden ligger i trommesættet. Og hvis man vil have et go-to-trick, som er pretty simple, og som bare virker med en mic. Nu kommer jeg lige herom, så kan vi lige... Jeg synes, at sådan en Beta 52 i et hul, sådan cirka der, man kan også angle den lidt, hvis man vil have lidt mere klik og ramme køllen. Det der, hvis du bare vil have en mic på trommesæt, så synes jeg, det kører. Jeg ved også, Morten, du er rimelig picky med det, når vi er ude at spille live. Mm-hmm. Vi havde engang en oplevelse, hvor vi havde en grænseflade inde og ligge, og så havde vi en Beta udenfor. Det var dengang, vi var på kasser, og der lød den der jo... markant bedre, ikke? Længder bedre. Så hvis man bare en go-to mic, man kun vil bruge en kanal på sin stortromme, så stik af med en Shure BT52, det er en klassiker. Ja. Så sagde jeg grænseflader lige før. Det er de her. Sådan en ligger derinde i stortrommen, og den ligger ligesom i bunden af stortrommen og fanger ret sådan hele trommen, hvis I spørger mig. Den er meget clicky, det vil sige, den er sindssygt god til metal og sådan. Den får meget kedel jo. Altså, jo, det kan være, det er det, der gør det, men den kommer altid enormt tæt på skinnet, og den er super clicky, og det synes jeg er fedt. Så i stedet for at skubbe mikrofonen helt ind til køllen, så lægger jeg sådan en her i bunden. Man kan også liste en, for eksempel Sennheiser, helt ind til køllen, og så tage klikket derinde. Men det, jeg vil sige med de her ting, det er, jeg synes sådan noget som det her, det skal blandes med et eller andet, der er udenfor, fordi der er jo sindssygt meget lyd herude i, hvad kalder man det her, Morten? Det er resonanskinnet, eller forskinnet? Resonanskinnet. Ja. Der kommer sindssygt meget tone herud, så du skal have et eller andet herud, der kan tracke hele trommens lyd, dens bund og alt det fede, ikke? Og der er der simpelthen nogen, der på et eller andet tidspunkt, det er ret syret det her, der var nogen, der fandt ud af, at hvis man tog en højttaler og løjede et XLR-kabel på den, så er en speaker, det er faktisk en mikrofon, som virkelig fungerer fantastisk ude foran en stortromme. Så det er det, der er inde i det her, der hedder en Subkick fra Yamaha. Der sidder bare en almindelig speaker med ind til den her, hvor der så er lavet et XLR-kabel på. Så det er ligesom, jeg vil fandme sige 9 ud af 10 gange, så er det, jeg bruger. Den her og den der. Det var kick. Uden for kick,
der kan du jo også vælge det, der hedder en stor membran-mikrofon, altså en stor Neumann. Det kan noget helt specielt også, men jeg ender altid med at bruge subkicken, fordi den ruller toppen af på en eller anden dejlig måde. Men ellers så vil jeg sige, altså, du kan fandme også noget med en stor gammel Neumann derude, fordi det bliver lidt mere 60'er-agtigt af det. Hvis nu skinnet er lukket. Ja, så er det fedt. Så er det rigtig fedt, ikke? Prøv lige, Morten, at hakke i stortrummen, så nu får I lov at høre, hvordan betaen lyder. Bare fuldstændig uden EQ, on its own. Værsgo, Morten. Og nu skal vi høre, hvordan det lyder, hvis jeg tager grænsefladen blandet med subkicken udenfor. Og så kan man sige, at den største fordel ved det sidste setup, det er, at du har bunden på en fader for sig og klikket på en fader for sig, så du kan ligesom, uden at EQ, kan du lave en ret cool stortrumlyd, ikke? Ja. Nu bliver det langhåret, fordi nu kommer der allerede et emne her, der hedder fase. Morten, ved du, hvad en fase er? Ved du, hvad en fasefejl er? Jeg kan ikke forklare dig det. Kan du ikke det? Nej, det kan jeg ikke. Men jeg ved det godt. Prøv. Jamen, det er jo noget med nogle bølger, der går samme vej, i stedet for at gå modsat, ikke? Jo. Ja. Og altså, det eneste, jeg kan sige, det er, så lyder det underligt i ørerne. Ja. Altså, du kan ikke få en fasefejl med én mikrofon. Nej, der skal være 2. Ja, der skal være mindst 2. Og på et trommesæt er der tit 12, så fase, det lærte jeg af Lars Nissen, da jeg var på mixkursus på DMF skole, da jeg var lille. Fase er nøglen til god trommelyd. Det er fucking vigtigt, at man forstår det. Når en stortrumkølle, den rammer et stortrumskin, slam, så laver du en bølge, som går enten op eller ned. Og det er ikke til at sige, hvad den starter med, for det kommer ind på, hvordan mikrofonen er konstrueret, eller hvor den står i forhold til lydkilden. Men hvis det kun er én mikrofon, så er det pisselig meget. Don't you worry about it. Men i samme øjeblik, du har en grænseflade inde i og en mic udenfor, så kan det altså godt være, at den inde, den fanger bølgen der, men den udenfor, den fanger den der. Så modarbejder de hinanden. Og så skal man vende fasen på en af dem, sådan at de følges ad. Forstår du det nu? Men og det er lige meget, hvad for en af dem, man gør det på? Ja. Det kan man så sige, når så man begynder at tænde for resten af mikrofonerne, så kan man eksperimentere med, om det ændrer noget, hvis man gør det omvendt. Fordi den, der er udenfor, den fanger også sjovt nok en lille smule lydtrummen. Og det gør sig gældende faktisk resten af den her session, det er, at vi kommer til at tale om det der fase noget, fordi det er fucking djævelens værk, men altså hvis man nakker det, så får du altså bare et meget sundere picture af hele lyden, ikke? Og det gælder altså om at få de bølger der til at gøre sådan her, i stedet for at lave den der. Forstår du det? Ja, det giver mening. Det er godt. Vi går til lilletrummen, og altså det er jo, lilletrummen er jo, vil du ikke sige, Morten, det er 80% af lydbilledet, er det ikke det? Altså, Hvis ikke 90. ja, det er bare, det er for det første noget, vi to bruger fucking lang tid på, fordi Hvis den ikke lyder godt, så er der ikke noget at gøre. about it. Det er også derfor, at vi har en strive stående her altid, fordi det har noget at gøre med tempoet på nummeret, det har noget at gøre med Nummeret. stilen, alt, ikke? Fuldstændig. Og der kan man sige, at jeg er lidt kedelig med lilletrummer, fordi jeg bruger altså stadigvæk bare en SM57'er, som folk har gjort i 50 år. Vi har prøvet mange forskellige. Ja, vi ender altid tilbage. Ja, det er bare, jeg ved ikke hvorfor, men det er ligesom om, den har det crack, man skal bruge, ikke? Ja. Så har jeg set nogle Nashville-style, de taper lige en DPA-mikrofon helt tæt på og lægger ved siden af, så man kan få rigtig meget af det der sådan Whiskers, Crispy Top og Ghost Nose med, men jeg synes sgu godt, jeg kan altid hente det med en 57'er. Men under bunden på lilletrummen, der skal der også sidde en mikrofon. Og den skal fange ham der. Og umiddelbart så tænker man, hvad fanden skal man bruge det til? Men det er altså ret essentielt. Jeg kan lige prøve, Morten, hvis du bare slår lilletrummen nu, så på de første 4 slag, der slukker jeg for mikrofonen under bunden, og på de sidste 4 slag, der tænder jeg for den. Så kan I prøve at høre, hvordan den går fra lyd fra, lidt som en timbale, ikke? Så siger den, sådan lidt, Ingen crisp. og så kommer crispen med den mikrofon, der jeg bruger nedenunder. Prøv at slå mig. Og den blender man op. Og her kommer næste faseproblem. Det er jo klart, når Morten slår på lilletrummen, og den mikrofon, der sidder heroppe, den fanger jo bølgen på sin måde. Og den, der så står nedenunder, den fanger bølgen på sin måde. Så de er næsten altid ude af fase. Ja. Uanset hvor meget du flytter på dem, så er de ude af fase. Så du skal 1000% vende en af dem. Det er ikke sikkert, du skal vende stortrummen. Nogle gange så skruer du fætterne op, og så passer de 2 mics. Men der
der skal du altid vende en af dem. Og så kommer the $1 million question. Hvad for en af dem? Hvad for en af dem? Og det bliver først aktuelt, når man tænder for overheadsene. Hvad for en af dem? Fordi lilletrummen, den har jo også et forhold til overheadsene. Og det har den på 2 akser. Den har for det første, rammer den venstre på samme tid, som den rammer højre. Derfor så skal man sådan pretty much have samme afstand fra center af lilletrummen til den og til den. Fordi overheads er jo ikke bare bækkener. Nej, det er jo hele sættet. Overtoner og alt det, der sker på et sæt, ikke? Så det Morten og jeg plejer at gøre, det har I sikkert set før, men nu skal jeg lige se, om jeg kan... Et kabel og 2,5 stik, ikke? Jo. Så det man bare gør med det kabel der, Morten, du holder i den ene ende, ned på din snære. Midten af snæren. Og så cirka der skal passe sådan... Det er meget hyggeligt, det her, Held. Ja. Så cirka sådan... Det var meget godt ramt. Det er meget godt, ikke? Så der må bare ikke være den sådan alt for stor afstand imellem de der 2 mics. Så hvis den er i fase der, Morten, så vil det sige, at når du hører det i stereobilledet, så lægger den sig ikke lidt til venstre eller lidt til højre, så lægger den sig center. Det er den ene fasefejl, man kan lave, ikke? Den anden fasefejl, det er, de bølger der, ikke? Rammer de så oppe eller nede, når de rammer de 2 der? Mm-hmm. Kan de godt være i modfase? Ja, det er jo det, der er det, med hinanden. Det kan man sige, nu kommer jeg til at vrøvle lidt, fordi når først de står sådan der, så er de i fase med hinanden. Ja. Men jeg har bare fundet ud af, at hvis du vender topskinnet, altså topmikrofonen, hvis du vender fasen på den, så får du lidt mere med i lilletrummen i overheadsene. Okay. Fordi de første mange år, der vendte jeg altid bundmikrofonen. Men på en eller anden mærkelig måde, så fandt jeg ud af, at hvis jeg vender topmikrofonen, så er der lidt mere bund i lilletrummen i overheadsene. Så det er altså noget med at sidde, mens trommeslageren spiller, og så vende først den øverste og den anden, mens overheadsene er tændt. Nu prøver vi lige at lade Morten slå i lilletrummen, hvor jeg kun tænder for topmikrofonen og overheadsene. Og så kan I prøve at høre, hvad der sker med snærelyden, når man vender fasen på topmikrofonen, i stedet for undermikrofonen. Det er det, jeg siger med, at der kommer mere, der kommer mere bund og mad i lilletrummen i overheadsene. Prøv at slå, Morten, bare... Hvis du slår 8 gange, de første 4, der er fasen ikke vendt, og de næste 4, så vender jeg fasen. Så der skal man, det er simpelthen det, man skal starte med, det er at finde ud af, hvad er forholdet overhead lilletromme. Fordi hvis den lyder bedst, som den er, ikke fasevendt, så er det den nedenunder, du skal vende. Mm. Hvis det hjælp at vende fasen på topmikrofonen i forhold til de 2 der, så er det den øverste, du skal vende. Og det er kun ørerne, der kan afsløre det. Til jer, der ikke ved, hvordan fanden man vender en fase, så kan jeg fortælle, at de fleste plugins, de har sådan et lille ø. Det hedder en fasevender, og en gammeldags mixerpult, som jeg har, der sidder også et lille ø. Det er sådan en fasevenderknap, der flipper den. Så er der en anden ting, jeg også tænkte, der kunne være sjovt, fordi det er sådan noget, man aldrig rigtig får tid til, når man er i studiet. Placeringen af sådan en 57'er. Nu viser det bare på tammen, ikke? Skal den ned og ligge her? Skal den op og stå her? Skal den tæt på center? Eller, altså sådan noget. Hvad fanden gør det? Og det tænker jeg, der er egentlig kun en måde at prøve det på, og det er at lade Morten slå, mens jeg flytter på den. Ja. Prøv at høre, hvad er forskellen? Så Pau, kan du komme herover med dit kamera på en eller anden måde? Man kan sige med det her emne, Morten, der er det ligesom, det har sindssygt meget at sige, om du bruger DBA-mikrofoner, eller Audix, eller Audio Technica, eller 57. Altså det har jo rigtig meget at sige med det her, ikke? Har vi erfaret live. Men bare sådan lige på den store klinge, tror jeg måske, det kunne være meget skægt at høre, hvad fanden sker der, hvis jeg bare flytter den? Så vi starter hernede, som skulle være det gamle 70'er-træk, helt godt med bund, ikke? Og så jo længere jeg kommer op, jo mere åben skulle lilletrummen blive. Så det prøver vi lige. Prøv bare at hakke på den. Det skal blive spændende at høre, hvad forskellen er. Det glæder jeg mig selv meget til, faktisk. Men der ligger jo en kæmpe udfordring i at få så lidt af hi-hatten med i den der. Så der er jo noget med at få den så langt ind, uden at det bliver for meget, du får for meget skind med og sådan noget. Det er bare, det tager noget tid at finde ud af, men brug den tid, det tager. Det må være sådan, det er i hvert fald sådan, vi gør. Det er jo... Indtil den er der. Ja. Og så nogle gange, så går jeg også bare ind og flytter på den og håber, det bliver bedre. Altså det er sgu svært.
Så kommer vi til tammerne. Altså en tammikrofon, jeg ved sgu ikke, jeg har bare brugt 421 fra Sennheiser hele mit liv, fordi jeg ved, de virker, og de er en lille smule mere sådan scooped. Altså de har et mellemtonet cut. Jeg ved, der er mange, der bruger dem på lilletrum også, de der 421, men jeg synes bare, til tammer, jeg ved, de virker. Jamen Held, prøv lige at tage en tur rundt på dine 3 tammer. Det er dejligt, ikke? Og så der, igen, det kunne være sjovt at prøve, og mens du slår, så prøver jeg simpelthen lige at flytte på den, for det samme må jo gøre sig gældende her. Altså at den ændrer sig jo sindssygt meget, alt efter hvordan jeg placerer den, og det er en smagssag, alt efter hvad for noget musik man laver. Og de står lidt højere nu, end de plejer at gøre, faktisk. Det var lidt fordi i fredags, da vi skulle lave det sidste nummer, vi har lige været i studiet med Electric Guitars, og der var et track, hvor jeg ligesom havde lyst til en lidt anden tamlyd, så flyttede vi dem lidt op, og det gjorde et eller andet fedt. Men altså helt sådan, fysisk forklaret, så lad os lige prøve at høre, hvad der sker. Rygtet skal sige, at der er mere bund hernede og mere fulltone heroppe, men vi må se på det. Jeg glæder mig meget til at høre det selv. Omkring overheads, der skal man have en kondensatormikrofon. De her, der sidder på tammer, det er dynamiske. Overheads, der bruger jeg kondensator. Du kan bruge alt muligt andet skæg, ribbon og hvad ved jeg. Men jeg bruger kondensator, fordi det er det mest sådan, det er fuldtonet, og det fanger rigtig godt toppen i bækkenerne. KM184 fra Neumann, det er bare en klassiker. Den er god, og den er stabil, og de lyder pis godt. Igen, vi har talt om afstanden til lilletrummen, at den skal være den samme, men man kan også godt lige have en lille holdning til, hvor tæt er de på bækkenerne. Fordi jo tættere du er på, jo mere bliver bækkenerne panoreret ud, når du hører det i stereobilledet. Så bliver det meget sådan... Ja, jo mindre sæt får du, Lars, ikke? Ja, og jo mindre sæt får du. Så hvis du gerne vil have virkelig kun bækkener, så ned med dem. Der er også nogen, der tager dem nedefra, men det ser åndssvagt ud, eller hvad fanden jeg siger. Vi har aldrig rigtig gjort det. Vi har dem altid oppe. Men altså, vi har jo lavet mange plader sammen. Det er jo ikke altid, de står sådan der. Nej, men det har lidt at gøre med, altså hvis du for eksempel har et bækken mere med, nogle gange så har du 2 derovre, ikke? Så må man flytte dem lidt, og så smide en right bækken mic op under koppen på right bækkenet, ikke? Ja. Så det har lidt at gøre med det. Det har også noget at gøre med, hvor stort det bækken er herover. Det er sådan lidt en fest, ikke? Og så har jeg en DPA-mikrofon på hi-hatten. Der kan man også eksperimentere lidt med at bruge en 57'er. Fordi hvis du vil have lidt mere rustik hi-hat lyd, som lidt mere rødden, så kan man det. Men vi bruger altid de her, fordi det er bare, jeg ved, det virker. Så har vi ligesom styr på close mics'ene. Og det er dejligt. Nu prøver vi lige, Morten, prøv at spille et beat og et par tamfill, hvor jeg kun åbner for de mics, vi har hørt so far. Prøv at gøre det. Det er skønt. Det er dejligt. Hvis man så vil have lidt mere roomy fornemmelse, hvis du vil have lidt mere rumfølelse. Nu sidder vi i et studie her, der er 100 kvadratmeter rum her. Det skal man næsten udnytte. Jeg har larmer godt herinde. Det har jo en klang i rum her, ikke? Så har jeg 2 room mics stående, og det er altså også bare en jungle med, hvad skal det være, og hvor skal det stå. Men lige for tiden, der tripper jeg over sådan nogle mystiske kondensatormikrofoner, jeg har købt. Og så har jeg dem i 8-tal. Det vil sige, den her, den peger ned i gulvet og op i loftet. For at få så lidt af de direkte signaler. Jeg er ikke så interesseret i at få din snare og din kick direkte. Jeg vil hellere have resonansen af dem. Så sådan en har jeg stående på hver side af dig. Der står også en derovre, og det hardpander jeg. Men hvorfor står de ikke ude i rummet? Det kunne man også. Du kan også sætte dem, altså jo længere væk de kommer, jo større bliver klangen, kan man sige. Men lige for tiden synes jeg, det lyder ret fedt at bare have dem derude. Det kan jeg eller ned. Også når du spiller et fill, så er det bare sådan, så kan man sådan virkelig mærke bredden på trommesættet. Prøv at bare spille det samme beat, hvor jeg så helt langsomt prøver at fade op for de ambience der, fordi det er en game changer, virkelig. Yeah, baby. Så får man den der lidt mere, jeg kalder det altid for Brendan O'Brien-lyden, fordi jeg kan huske omkring Soundgarden og altså hele grunge-bølgen, der begyndte det der ambience-trommer bare virkelig at blive populært, ikke?
Det var ligesom i 80'erne, der var der kort rumklang, eller gated rumklang på trommerne, men sammen med grunge, sammen med Appetite for Destruction og hele slut 90'er ting, der begyndte de der room mics virkelig at komme på banen. Og så til sidst, når nu vi er ved room mics, så her ude foran trommesættet, der har jeg det, der hedder en kit mic, som sjovt nok står lidt skævt her. Lige nu er det en ribbon. Det kan være hvad som helst, og så har jeg en kompressor på den i indspilning, som jeg smadrer til døde. For det kan være sjovt at have en mikrofon stående sådan lidt tilfældigt til at blande ind i trommesættet. Det skal vi faktisk lige prøve, Morten. Prøv at spille det samme beat, og så prøv at blende den dag. Så kommer det der midrange, meget sådan monoagtige, sådan et helt rødne univers. Det kan være meget sjovt, og vi har også tit brugt det på den måde, hvis du kommer til en part af nummeret, der skal være lo-fi. Ja. Så tænder man for den kun. Men den kunne lige så godt være her også, ikke? Det er der rigtig mange, der gør, ja. De kalder for en wurst. Ja, det er rigtigt. Nå ja. Det kan man gøre. Så får du en endnu mere tæt smadret lyd. Det kan prøv at høre, hvordan det lyder faktisk, nu vi er ved det, ikke? Så vil man bruge en 57'er som regel, ikke? Det kunne være dejligt. Men jeg nu prøver vi ham her. Det vil sige, room mic'en, hvis jeg bare flytter den alene, mens du spiller. Lad os prøve det. Så skal jeg lige have den ud af stativet her. Yeah, baby. Den effekt, som jeg snakker om før, den kan du også være sjov at prøve, Morten. Prøv at lave noget, der kunne minde om et omkvæd, og så gå i et vers. Og så prøver jeg at lave det der med at lukke for alle micsene og kun tænde for din room mic. Eller for den, hvad hedder den, bursten, eller kit mic'en, eller hvad fanden det hedder. Så 4 takter omkvæd, et eller andet smadrer. 4 takter vers, tight, og så 4 takter åben. Og så prøv at høre, hvad det gør ved. Resten af trommelyden, det handler om ham der, det handler om skin, det handler om bækkener, det handler om, hvad jeg gør inde i kontrolrummet, det handler om fucking sangen. Altså, helt vildt. Det er noget, som bliver ved med at dukke op, og jeg er helt vildt glad for, at der er så mange af jer, der følger med på mine Sunday sessions, men heldigvis så er der mange, der taler om, det handler altså om sangen. Et eller andet sted. Ikke? Det er fedt nok med alle de her guitarer, alle de her mikrofoner, alle de her bækkener, men det handler fucking om sangen, og vi kommer til at dykke ned i sangskrivningen på et tidspunkt, fordi det er noget af det, der gør Morten til en god trommeslager, det er, du er egentlig meget mere interesseret i, hvad er det her for et nummer, end at få dine fills skudt af. Ikke? Absolut. Og vi tager et helt afsnit på et eller andet tidspunkt om trommeslager i studiet, hvorfor har Morten så travlt? Jamen det er jo fordi, han er god til at adapte and improvise, og også god til nogle gange at sige, det er ikke mit nummer det her, det er det nummeret vil have. Og det kan godt være, at jeg vil spille noget andet, men kun vil have det her. Altså, der er mange, mange aspekter i at være en studietrommeslager, så vi skal nok komme til det. Ja. Men det var sådan pretty much en Sunday session med Søren og Morten, hvor vi gik igennem, hvilke mikrofoner og hvordan står de. Og så vil jeg egentlig bare sige tusind tak, Morten, fordi du vil være med. Så lidt. Jeg ved, jeg skal se dig igen. Det skal du. Det var Sørens Sunday session. Tusind tak, fordi I kiggede med. Det handlede om tromme. Opmærkning i dag. Jeg håber, I følger med, og I skal endelig bare kommentere løs og give feedback til drengene fra spilmusik.nu. Vi er rigtig, rigtig stolte og glade for, at I følger med. Vi ses på næste søndag. Keep on keeping on. Tak for i dag.